måske ikke lige blive et lys? Hvor er jeg? Det er mig, der stiller spørgsmålene. Her. Du er blevet anklaget for at have voldtaget en lille pige. Flæskesvær. Et svin! I 14 år har jeg boet i det her land, og jeg har aldrig nogensinde oplevet noget så fordomsfuldt og krænkende for min tro. Det er så typisk jer, Mohammed, at tro ikke omvendt vores samfund, og tro, jeg skal gå integreret. Du har bare ædet det fucking flæskesvær. Kan jeg ikke spise det flæskesvær? Allah, han vil gøre mig skyldig, og det kan jeg ikke gøre mod Allah. Men du er uskyldig. Du har voldtaget en lille pige. Hvad siger du? Ja, vi fandt dig på toilettet, ikke? I kan da ikke bare beskylde mig for at have voldtaget en lille pige på grund af min hudfarve, og fordi jeg ikke vil spise jeres fedtede flæskesvær. I Danmark er jeg født, der har jeg hjemme. Der har jeg rod, derfra min verden går. Du danske sprog, du er min moders stemme. Så sødt velsignet du mit Abdul, jeg har gode nyheder. Morgenmad. Og så er du også blevet løsladt. Forhold til spændte grave står mellem et blæk og humle.